Jeppe Winther, så er det i aften, det går løs med semifinalerne. Første kamp ude mod Aalborg. Hvad er det for en fornemmelse, du føler, I går ind til med den her sag? Jeg føler, at vi går ind til serien med en god fornemmelse. Vi slog Sønderjysk ud i 5 kampe. Og ja, udover det, så har vi holdt en pause her nu, hvor vi ikke har spillet så mange kampe, så vi glæder os bare utrolig meget til at komme i gang igen. Aalborg har haft en rigtig flot sæson, bliver nummer 2 i grundspillet, pokalmester og slår Frederikshavn klart her i kvartfinalen. Overrasker det dig, at de har haft så meget succes? Nej, det synes jeg egentlig ikke, det gør. Jeg synes, de har en bred trup. De har dygtige spillere på alle poster, de har et godt trænerteam, så det overrasker mig faktisk ikke, at det går godt for dem. I har haft 2 sejre deroppe i grundspillet. Hvad er det, der lykkes så godt for jer i de 2 kampe? Jo, men jeg synes, at Aalborg kommer altid ud, specielt på hjemmebane, med et vist pres. De ligger pres på os, så hvis vi kan formå os at få spillet os ud af det pres, ved at lave nogle simple spil, komme ordentligt ud af vores egen zone, så tror jeg, vi kan få succes deroppe. I skal møde Jeppe Holmberg og Henry Hardersson, som I spillede på hold med sidste år. Er det sådan lidt specielt, for jeg tænker, man vil nyttigt tabe til tidligere holdkammerater? Jo, det er selvfølgelig altid sjovt at møde dem, og du har ret, dem vil man selvfølgelig gøre alt for at vinde mod. Men nu er vi i en semifinal, så lige meget hvad, så tror jeg gerne, at vi vil vinde de kampe. Og hvad med dig selv? Du er jo født og opvokset i Frederikshavn. Ja, det er jeg. Der er selvfølgelig også, der er jeg jo opvokset med et had mod Aalborg, kan man sige, så dem skulle vi meget gerne slå. Hvad tror du, der bliver afgjort i den her serie for, at om det bliver jer eller Aalborg, der kan trække de længste strå? Jamen altså, det, som sagt, vi er i en semifinal nu, det bliver utroligt tæt i alle kampe. Det gælder om, hvem der kan minimere fejl. Vi ved, det er de små ting, der kommer til at afgøre sådan nogle kampe her, så hvem der kan få minimeret deres fejl, og så, ja, vil det mest, tror jeg.